Godmorgen alle sammen. Der er stadigvæk nogen, der løbende kommer ind på kaldet her den næste sikkert 1 eller 2 minutters tid, men i respekt for alles tid, og nu hvor der er et morgenmøde, så starter vi nu. Jeg hedder Bjørn Borge, jeg er direktør i IT-branchen. Jeg er glad for at se så mange. Vi er næsten 200 mennesker på kaldet her i dag, så jeg tænker, at vi har ramt lidt plet i forhold til et emne, der interesserer jer forretningsmæssigt. Måske er der også nogen, der håber, at noget af det, vi siger her, det kan være med til at redde jeres sommerferie, så I ikke skal bruge hele sommerferien på at sidde og besvare udbud. Det sker jo nogle gange, det ved vi. Vi har en team på Anders, hvor vi sætter fokus på, hvordan I kan anvende AI til at lave jeres tilbud, besvare udbud med videre, dyk dybt ned i, hvor kan det effektivisere nogle af jeres interne processer, og kan I bruge det til at opnå en højere win rate på jeres tilbud. Med os i dag har vi Pentimenti, som holder oplæg om emnet og forklarer, hvordan de har sat deres løsning op og giver nogle tips og tricks videre. Fordi vi er så mange på kaldet, så så er I alle sammen muted, og det vil sige, at I er meget velkomne til at stille spørgsmål, men så gør det lige ud i chatten, så løfter jeg jeres spørgsmål ind til talerne løbende undervejs, og skulle der være for mange spørgsmål, til vi kan nå alle spørgsmålene inden for den team, vi har afsat, så sørger vi for at samle ubesvarede spørgsmål sammen og give et kort svar på dem, samtidig med, at vi sender dagens slides ud sammen i øvrigt med den her optagelse af webinaret, så I kan gense, hvis der var nogle pointer, I gerne selv vil se igen eller dele med kolleger. Så det bliver rigtig godt. Tak fordi vi fangede interessen. Og jeg har nu stor fornøjelse af at give ordet videre til Niklas fra Pentimenti. Niklas, ordet er dit. Tak, Bjørn. Godmorgen alle sammen. Og tak, fordi I lige tager tid til at kigge ind. Jeg kan genkende et par navne blandt dem, der deltager, så godt at se jer igen. Og for dem af jer, der er nye, jamen, så kommer vi til at bruge lidt tid på kan man sige, hele det her tilbuds- og udbudsskrivningskoncept, og hvordan AI det ligesom har en indflydelse på det. Og som I kan se i fokus, det er omkring optimering af beslutningsprocesser, det er optimering af salgsaktiviteter, og det gør man igennem anvendelse af AI, og så det skulle meget gerne hjælpe med noget øget produktivitet og noget forbedret kvalitet. Så nu går vi i gang. Konceptet er egentlig, at vi prøver at holde det så praktisk fokuseret som muligt, det vil sige, hvordan har vi egentlig brugt AI i forbindelse med de forskellige use cases. Og vi modtager, som Bjørn sagde, at vi modtager meget gerne spørgsmål, og så skal vi selvfølgelig forsøge at svare på dem så godt som vi kan. I det her webinar har vi fokuseret på lidt omkring, vi laver selvfølgelig introduktioner og forventningsafstemning, så er det AI i tilbuds- og udbeskrivningsprocessen, så er der lidt omkring kompetencer og hvordan forventningerne til virksomhedskompetencer ændrer sig med AI, og så har vi taget nogle use cases med, som egentlig bare er for ligesom at tale lidt mere om det praktiske anvendelige, og så slutter vi af med noget spørgsmål og svar til dem af jer, der har, kan man sige, nogle yderligere spørgsmål. Lige kort om, hvem vi er. Jeg hedder Niklas Klamskov. Jeg er CEO og co-founder i Pentimenti. Jeg har en baggrund for strategisk indkøb, digitalisering af procurement, avancerede tenders og e-auctions. Så jeg har siddet rigtig meget på indkøbssiden af det her. Jeg har været i Mærsk og i Carlsberg og i verdens største byggemateriel virksomhed, der hedder CRH. Christian? Og så er der, ja, når min mund bevæger sig, og man ikke kan høre noget. Hej, jeg hedder Christian Musegaard. Jeg er ansvarlig for at få vores kunder ombord på vores platform. Jeg har snart 20 års erfaring fra IT-managementbranchen som konsulent, og har været igennem et hav af forskellige IT-paradigmer, og er nu blevet en del af at drive vores lille virksomhed og få vores kunder ombord og samle feedback op fra vores kunder og få en masse gode input til, hvordan vi kan bruge AI i jeres verden. Super, tak. Så er der lidt omkring forventningsafstemninger, inden vi går helt ned i materien. Jamen, hvad er det så, vi kommer til ligesom at gå igennem den næste times tid?
Det, der måske er allervigtigst, det er at kigge på, hvad for nogle AI-løselige udfordringer er der i udbuds- og salgsprocessen, så det, vi har identificeret. Der er muligvis mange flere use cases derude, det er vi selvfølgelig også interesseret i, kan man sige, i vores forretning at kigge på. Men mere det her med, hvordan kan du praktisk gå ind og løse nogle af de her udfordringer. Og det kommer så ned til at undgå at snakke om AI for high level, men simpelthen have et mere praktisk tilgang til, hvordan er det egentlig, du arbejder med AI i din virksomhed, og kan man sige, at sikre, at det er noget, der er mere sustainable, i stedet for en, kan man sige, en chatbot-tilgang. Så kommer vi til at arbejde meget med det her med nødvendige kompetencer, så der kommer til at være en diskussion omkring det. Der vil vi også meget gerne svare på spørgsmål, hvis der er nogle spørgsmål der. Og så, som nævnt tidligere, så har vi taget nogle rimelig oplagte use cases med inden for kan man sige, det her emne. Og vi håber selvfølgelig, at de rammer og er interessante for jer. Og som sagt, hvis der er andre emner, som I synes kunne være relevante, så er I velkommen til at skrive. Så skal vi nok svare så godt, vi kan på det. Hvis der er nogle rigtig tekniske emner, så kan det godt være, at vi lige tager tilbage til vores udviklingshold, og så kan det være, at vi kommer med et efterfølgende svar. Men vi skal gøre vores bedste live-webinar. Det er fint. Tak, Niklas. Niklas, jeg kan ikke se dine slides lige nu. Jeg ved ikke, om du hopper ud af dem, eller om du lige gider prøve at dele en gang til. Kan du se dem, Christian? Jeg kan godt se slides. Så er det nok, fordi jeg er presenter mode. Undskyld forstyrrelsen. Det er fint. Og I må gerne, Niklas, bare lige, må folk godt skrive lidt ønsker og forventninger i chatten allerede nu, hvis der er noget, I sidder og har drømt om at få svar på, så kan vi se, om vi når det nu, eller om vi kommer igennem det. Men I må gerne allerede nu begynde at lige bare skrive lidt i chatten. Fint, at folk bekræfter, at de godt kan se slides nu til chatten. Så tak, undskyld forstyrrelsen. Det kan jeg ikke. Tak, Bjørn. Godt. Vi går lige i gang. Så vi starter lige lidt high level, og så arbejder vi os stille og roligt ned i konceptet, sådan så alle, kan man sige, ligesom følger med. Vi har talt med rigtig mange virksomheder på det seneste, og det, der ligesom er gengangeren, det er det her med udbuddet, tilbudsskrivning er en forholdsvis tung arbejdsbyrde for rigtig mange virksomheder. Og det føles ligesom for Sisyfos her, at det er en gentagende arbejdsopgave, det vil sige, at man skal skubbe den sten op af bjerget gentagende gange i løbet af et år. Så derfor så kunne det jo også være interessant at kigge lidt ned i, hvordan kan man så bruge AI i den forstand, hvordan kan det hjælpe en som virksomhed. Men inden man ligesom hopper ned i det, jamen så er der også nogle bekymringer omkring anvendelsen af AI, og hvordan man ligesom griber det an. Så vi har lige sådan samlet et par statements, som jeg tænker, I også kan genkende forhåbentlig, og hvis der er andre bekymringer, må I også meget gerne dele med det. Den første er den her typiske, men vi ved godt, at vi skal i gang, vi ved godt, at I er derude, men hvordan går vi i gang på den rigtige måde? Så det er en typisk bekymring, der sidder. Og så er der den her med, kan jeg sikkert bruge ChatGPT til at lave min udbudsbesvarelse? Og hvad er det egentlig, der skal til for, at det er sikkert? Og med sikkerhed, der mener vi selvfølgelig, at vi gerne vil passe på hinandens data, det vil sige, at en virksomhed jo har meget af sit IP, materiale liggende i det materiale, man bygger udbudsbesvarelser på. Så derfor er det enormt vigtigt, at det ligesom bliver holdt inden for virksomhedens egen barriere og grænser. Så er der jo også en bekymring omkring, hvordan håndterer vi hele det her med compliance, både i forhold til anvendelsen af AI og compliance, men også i forhold til, at generelt så stiger hele det her compliance-område, det vil sige, at der bliver langt større krav til de enkelte virksomheder. Det gør også, at mængden af data, som I sidder på, vokser. Så hele det her med at håndtere alt det data, og håndtere det på en rigtig måde, og sørge for, at data, det ligesom bliver brugt på den rigtige måde, er også en bekymring. Det vil sige, hvad nu hvis jeg bruger AI, og den så bruger noget gammel data, som ikke er relevant mere, hvordan takler man det? Og så er det lidt mere omkring kompetencer, det vil sige, der er prompting-kompetencer. Jeg så lige, at der var kommet en rapport fra København Universitet, hvor de siger, at Pareto-reglen gælder også omkring prompting-kompetencer. Det vil sige, at 20% af ansatte studerende er rigtig gode til at bruge prompting, og resten er ikke. Så hvordan får vi løftet kan man sige, kompetencerne sådan, på tværs af organisationen?
Og hvordan arbejder man med de her sprogmodeller og deres begrænsninger? Og begrænsninger kan både være output, altså størrelse og mængde af tekst, men det kan også være kvalitet. Og så bliver der spurgt uddyb prompting. Så måske Christian, du kan lige chip ind med prompting-delen. Ja, prompting, det er sådan set bare AI-sprog. Der er rigtig mange forkortelser og buzzwords i den her verden, som vi desværre kommer til at bruge lidt i flæng, og det er selvfølgelig godt, der lige bliver spurgt til det. Prompting, det er sådan set AI's måde. Ligesom når man spørger på Google om noget, så når man taler med en af de her chatrobotter, så skriver man også gerne et spørgsmål, men man skriver oftest også en instruks, det vil sige, man fortæller simpelthen sprogmodellen, hvad man godt kunne tænke sig, og man indleder man kan indlede en ret sofistikeret dialog, hvor man siger, du skal nu stille mig 10 spørgsmål, sådan så jeg laver den rigtige scope på det her. Så prompting er sådan set en måde at tale med en meget intelligent robot på. Jeg håber, det gav svar på spørgsmålet nogenlunde. Perfekt. Og så bare lige for at afslutte det med begrænsninger. Der er også noget omkring kvalitet. Der er sikkert rigtig mange af jer, der har brugt ChatGPT, og kan se, at hvis man bare spørger ChatGPT om noget, så får man et generisk svar ud. Hvis man loader noget af sit eget content op, så får man et langt bedre svar. Det er fordi, så har den noget at tage udgangspunkt i. Så det er også lidt det her med, hvad er det så for nogle begrænsninger, der er i sprogmodellerne, kontra hvordan skal man rent faktisk arbejde med AI? Og blot lige for at supplere, LLM står for Large Language Models, og det er igen noget, vi bruger lidt forkortet, men store sprogmodeller, og det, som også I kender som ChatGPT eller Copilot, det er det, som har interfacet op mod de store sprogmodeller. Yes. Super. Okay, så vi mener jo så, at kvæg i vores forretning, at AI kan jo afhjælpe de her udfordringer ved tilbuds- og udbeskrivning. Og det vi fokuserer rigtig meget på, det er måske mere konceptet af at reducere ressourcetrækket. Det vil sige, hvordan kan man som virksomhed få gavn af den produktivitet og kvalitet, som kan skabes via AI, og flytte fokus fra ens ansatte til mere værdiskabende aktiviteter. Så det er ligesom det, der har været tesen for, hvor vi har startet. Og det er jo klart, at nogle af de udfordringer, vi ser, som man kan decimere med AI, jamen det er emner som videnshåndtering. Hvordan håndterer man store mængder data? Hvordan håndterer man viden i virksomheden? Hvad sker der, når ansatte forlader virksomheden, skifter job? Og hvordan sikrer man ligesom, at det bliver tilbageholdt i virksomheden, sådan så man ikke mister alt for meget momentum? Så er der udfordringer omkring kvalitet, der har vi talt lidt om, men hvordan bruger man egentlig AI og sikre, at det output, man får, at kvaliteten er høj nok? Og så er der hele ressourcebegrænsningen. Så stor del af de virksomheder, vi har talt med, har udfordringer med antallet af udbud og tilbud, der skal skrives. Det vil sige, at man ender med at sige nej tak til muligheder for virksomheden. Selvom man måske operationelt godt kan løfte opgaven, så har man bare ikke nok mennesker til at besvare de her udbud og tilbud, man skal sende afsted. Og det gør jo så, at virksomheden jo faktisk mister nogle potentielle heste, man kan spille på i forhold til at få noget mere omsætning i sin virksomhed. Så ved at kan man sige, skabe noget mere rum og noget mere kan man sige, effektivitet i processen, jamen, så vil man også kunne opnå forhåbentlig en større hit rate på sine muligheder, der kommer ind. Og i den forbindelse, så er der også en udfordring i processen. Det er typisk eksperter i virksomheden, som ved rigtig meget om et emne. Man beder dem om at hjælpe med at skrive noget af materialet, men de er også en flaskehals. Det vil sige, at de er ikke tid, de er hos kunderne, de er på ferie. Og på den måde, så forsinker det og forhaler det også processen og gør den mere kan man sige, langsomlig. Og der er det, kan man sige, der er også nogle løsninger i forhold til det, hvordan man kan arbejde med AI. Så har vi den her bit-no-bit, og det er sådan helt kort, hvordan kan man bruge AI til at tage en beslutning lynhurtigt, at det her et udbud, skråstreg et tilbud, vi skal bruge tid på i sin virksomhed eller ej. Så det er jo også med til ligesom at gøre det helt mere produktivt, det vil sige, at du får et lynhurtigt resumé af alt materiale, der bliver sendt til en, og så kan man ud fra det hurtigt tage en beslutning, om man skal
fortsætte med at arbejde på det, eller om man skal fokusere sine ressourcer et andet sted. Og så den sidste, der står, det her sådan offentlig udbud. Og lige da vi startede med Pentimenti, så havde vi jo nogle forskellige møder, og blandt andet et af møderne var, at der var en, der sagde, jeg hader ski. Og det er jo fordi, der er bare enormt mange ressourcer, der går i at svare på de her udbud. De er ret detaljerede. Der er også nogen, der har nævnt det som en PhD-afhandling, for at sikre, at man får den forretning, jo, som er enormt vigtigt for sin virksomhed. Man skal jo meget gerne have, hvis man kan, som konsulent eller IT-virksomhed, hvis man kan få lidt offentlig omsætning og lidt privat omsætning, jamen, så har man jo også en bedre risiko. Spredning. Så det er nogle af de her udfordringer, vi kommer til at tale lidt om. Så har vi kigget lidt på de forskellige løsninger. Da vi startede Pentimenti, så var det meget sådan, jamen, hvad er der andre, kan man sige, konkurrenter i markedet? Men faktisk så blev det ret hurtigt klart for os, at det var ikke som sådan direkte konkurrenter til os, men det var mere, kan man sige, alternativer i markedet. Og så er det ret vigtigt at forklare forskellen på de forskellige løsninger. Så vi egentlig bare lige sat os op ved siden af nogle lidt større mærker, for ligesom at vise, hvordan vi adskiller os. Det er enormt vigtigt, når man snakker Gen AI, og så fokuserer på, hvad er forskellen på Gen AI, så du kan se linje 1 og linje 2, og en business-applikation, som bruger Gen AI, hvor at Pentimenti og Copilot faktisk benytter sprogmodeller og Gen AI i deres løsning, jamen så er ChatGPT som eksempel en Gen AI-løsning. Det vil så også være Mistral, eller Claude, eller Google Gemini, som ligger i den her Gen AI-løsning. Så er der lidt omkring, hvad er fokuset? Så Copilot er jo, kan man sige, en generisk løsning, der går på tværs af hele virksomheden og på tværs af alle funktioner. Og så findes der business-applikationer, som vores egen, som jo fokuserer på et bestemt område, i det her tilfælde vil det så være salgsoptimering. Men jeg tror, det er sådan, når man så sidder og skal kigge på de forskellige løsninger, så er det enormt vigtigt at ligesom sige, hvad er det egentlig, jeg gerne vil have løst som et problem i min virksomhed. Og så tage udgangspunkt i, hvordan er det bygget op, og hvordan er det ligesom etableret på en måde, som hjælper mig og afhjælper de problemer, vi sidder med i vores virksomhed. Så er der noget med sprog, man kigger på. Er der sprogbegrænsninger? Er det relevant for jer som virksomhed, der er flere sprog end dansk og engelsk, for eksempel? Og så er der hele konceptet omkring private knowledge base. Og for at gå lidt i detaljer med den del, så er det jo fordelagtigt, at modellen kan gå ned og læse jeres data, sådan så den leverer noget, som er relevant i forhold til det output, der bliver produceret. Og der bruger man noget, der hedder Retrieval Augmented Generation, som hedder RAG, men som i virkeligheden er en AI-model, der i stedet for kun at støtte sig op af sprogmodellen, jamen så går den ned og henter eksterne datakilder og bruger det til at forbedre kvaliteten og relevansen i forhold til de resultater, den leverer. Og det kan man så bygge ovenpå, hvor man kan køre noget, der hedder Agentic RAG, som er lag på lag af agenter, som ligesom hjælper med at optimere kvalitet, optimere spørgeteknik. Så helt tilbage til det med prompting, som Christian forklarer, så kan du få, kan man sige, en dybere og stærkere AI-model, der hjælper dig. Så det er sådan lidt den ene ting. Den anden ting, vi også kigger på, det er hele det her med prompting. Så Easy Prompt Guidance, og det er jo noget, vi har fokuseret på, fordi vi kan se, at der er et gap i kompetencer. Der er gap i, kan man sige, genanvendelsen af de prompts, man laver. Så derigennem har vi lavet et prompt studio, som hjælper brugerne med at kunne genanvende sine prompts, men også samtidig kunne standardisere det output, man ønsker, der skal bygges af AI-modellen. Og så den sidste ting, man måske også skal overveje, det er, nu har vi talt meget om ChatGPT som en sprogmodel. Og der findes jo rigtig mange sprogmodeller, men jeg tror, der var sidste uge, mandag eller tirsdag aften eller sådan noget, der gik OpenAI ned i 4 timer. Det vil sige, i 4 timer vil der være løsninger, som kun er afhængige af ChatGPT,
som ikke fungerer. Så hvordan sikrer man, at når man vælger en løsning, at de så er agnostik, som der står, at man i virkeligheden kan benytte forskellige sprogmodeller, så man ikke pludselig har 4 timer, hvor man ikke kan producere noget output. Så der er også lidt at tænke over der. Ja, vi kan måske lige tage det med ChatGPT fra Søren omkring enterprise licenser og egen GPT'er. Ja. Når man laver GPT'er i ChatGPT, så vil du møde på et tidspunkt en begrænsning i dokumentation. Det er korrekt, at man kan lave, kan vi sige, enterprise licens. Det, som der er nogen, der udfordrer lidt, det er, hvorvidt den datahåndtering, at den er sikker nok. Vi bruger for eksempel ChatGPT blandt andet som en sprogmodel i vores løsning, men har et, kan man sige, etableret et filter, inden vi overhovedet sender noget data ind, så kan man som kunde, så kan man anonymisere, kan man sige, vigtige datapunkter, inden man sender det ind i sprogmodellen. Og når man så får det tilbage igen, så vil den så, kan man sige, danne de rigtige ord tilbage igen i forhold til anonymiseringen. Så private knowledge base handler mere om, det handler om sikkerhed, og så handler det også om mængde af data. Så er det mere bare lige for at tale om den. Right. Godt. Så hvordan har vi set, kan man sige, udbuds- og tilbudsprocessen? Hvordan har vi ligesom forestillet os, at vi vil hjælpe den del? Så hvis man ser på et eksempel på den nuværende proces, man typisk har i sådan et bit management team, jamen så er der for eksempel 8 steps, og derigennem, jamen så er man simpelthen klar til at tage imod materiale fra kunden. Typisk så der så sker, det er jo der rigtig mange, der kan genkende til, jamen så får man jo nu her op til sommerferien, så får man en masse dejlige udbudsmateriale, man kan gå igennem, og så går kunden på sommerferie. Og skal jeg huske, jeg har siddet i indkøb, jo, så jeg har jo siddet og ligesom instrueret folk i at sende det afsted lige før sommerferien, så folk kan holde en rigtig god og lang sommerferie. Og det er jo selvfølgelig fantastisk, men det er selvfølgelig også en lille smule irriterende, når man gerne vil på sommerferie. Vores tilgang har så været, okay, hvordan kan vi bruge AI til ligesom måske ikke at fuldstændig ødelægge folks sommerferie. Så når vi bruger vores løsning, jamen, så er det også uploader materialet. Så får du et udkast med det samme. Du får et resume af alle bilag og hele, kan man sige, udbudsmaterialet, og så får du også et udkast til den besvarelse, som skal sendes til kunden. Så kan man bruge, måske lidt længere end hvad kunden bruger, på at revidere og indhente nogle godkendelser internt. Og det betyder faktisk, at du så får mulighed for at tage lidt mindre sommerferie. Og når du så kommer tilbage, så kan du lige gennemse og verificere, og så indsende materialet på den måde. Og det er jo selvfølgelig et super fint eksempel på, hvordan AI kan hjælpe en lille smule med at skabe nogle bedre arbejdsforhold, men konceptet er egentlig, hvis man erstatter sommerferie, jamen så er det jo et tidsrum, som bliver til rådighed, altså som bliver skabt til rådighed, som man kan bruge på andre ting. Som eksempel, bare lige hastighedsmæssigt, jamen så producerer man cirka 30 sider på 25 minutter, og så kan man ligesom gå i gang med at revidere udkastet. Så det her med, at man hurtigt får noget indhold, jeg plejer at kalde det, at man får lavet rubriksarbejdet, og så får man en 20-start, og så kan man ligesom komme hurtigt i mål med nogle af de her opgaver. Og det er sådan, at vi har tænkt, tænkt løsningen igennem. Så kom der et spørgsmål om GDPR. Jamen, der er 2 tilgange. Vi selvfølgelig, vi arbejder sammen med nogle, der hedder Comply Cloud, som sikrer vores compliance, og GDPR. Alle vores løsninger ligger inden for EU, så datamæssigt så bliver de lagt på server i EU. Og så er den sidste del er faktisk også det her med det her filter. Der kan man anonymisere meget af det indhold, man ikke ønsker skal blive sendt ud og væk fra applikationen som en del af sprogmodellen. Så der er nogle flere geværgreb, jeg har gjort. Og så er det bare, det er også væsentligt at sige, at vi, når man bruger enterprise-udgaven af ChatGPT, jamen så træner man heller ikke modellen på sine data, så holder man sine data inde i sit eget lukkede økosystem. Ja. Ja, og så kan man sige, den måde, vi har bygget vores løsning, er, at hver enkelt kunde har deres eget tenant.
Det vil sige, at der er ikke noget data, der går på tværs af løsningen for kunderne. Der er ikke noget, der bliver trænet på tværs, og det er ligesom også med til ikke at... Ja. Og jeg tror, altså, vi vidste jo, det her spørgsmål ville komme, og det er også et spørgsmål, som altid kommer, når vi har vores møder. Og når man sådan kigger ned i de forskellige sprogmodeller, og der er over 30 forskellige, hvis man kigger globalt, jamen så kan man se, at nogle af dem, som vi jo, hvad skal man sige, primært kigger på, jamen de er sådan, de er designet til compliance. Så de, ligesom, de ved jo også godt, at de skal være compliant med EU's GDPR-regler, selvom det er en amerikansk løsning. Så der er ret stor fokus på det fra dem, der stiller den til rådighed. Hvis man så går til Kina og kigger på deres modeller, jamen så er det jo nok ikke noget, som lige er attraktivt for os i EU at begynde at anvende kinesisk generativ AI, fordi så ved vi godt, at vi udleverer vores data. Så det er der selvfølgelig ret meget fokus på, at vi bruger compliance-designede modeller. Ja. Og så kommer der en garanterer i. Ja. Jamen det gør vi. Det garanterer vi. Altså som del af, det er jo netop derfor, at vi har lavet løsning, som vi har. Det er netop med udgangspunkt i de her GDPR-regler, der ligger. Så det gør vi. Og det er også en del af vores compliance framework, så, som data behandler. Så ja. Ellers så vil det ikke være en god løsning til nogen, for at være helt ærlig. Så tænker vi egentlig hopper lidt ind i kompetencer, Christian. Det er lidt mere dig. Ja. Jamen det her, det er egentlig nogle slides, jeg har set nogle andre steder, så det er ikke helt egen tilvirkning. Men det er også et forsøg på at sige, jamen, hvor er vi nu? Vi er jo halvandet år inde i den dag, hvor at ChatGPT kom til os alle sammen. Jeg tror ikke, jeg tager helt fejl, hvis jeg siger, at de fleste af os havde ikke hørt om det her, før det lige pludselig var der. Og så skete der bare noget fra den ene dag til den anden, og jeg tror, vi alle sammen vi sad og lavede festsang og digte til at starte med. Og det var ligesom der, de fleste kompetenceevner, de lå. Og halvandet år er ret kort tid, og for dem af os, der er med på det her kald, som har været med i mange år, jamen, så er det også, så kigger man lidt tilbage, og så siger man, hvornår skete der noget, som var sådan en revolution eller et kæmpe kvantespring. Ja, det kan man sgu nok ikke rigtig huske. Det har været sådan en god, lang udvikling. Men for halvandet år siden, der skete der noget, hvor jeg tror, at de fleste af os tænkte, det her, det kommer til at blive vildt. Og nu er vi halvandet år inde i det. Nu skal jeg lige klikke mig lidt frem her. Der. Så nu er vi sådan, nu er vi halvandet år inde i det. Og som Niklas sagde, jamen, der er lidt Pareto over det, ikke? Der er 20% af os, som er blevet gode til at prompte, altså blevet gode til at tale med ChatGPT. Blevet gode til at formulere en dialog, hvor at der bliver lavet noget kravopklaring. Der er måske også nogle af os, der har købt en plusudgave, hvor vi så kan bruge endnu mere funktionalitet og uploade. Og der er stensikkert nogle af jer, der også har fået Copilot ind med jeres Office-udgave. Og de fleste er sådan lidt famlende i øjeblikket og siger, at jeg kan godt se potentialet i det. Jeg aner simpelthen ikke, hvor jeg skal starte og hvor jeg skal slutte. Og noget af det, vi hører, det er jo, at der er mange, der bruger chatten, og det vil sige, så sidder man i hver sit hjørne og laver noget skidesmart, og så er der som regel en eller anden, der er rigtig, rigtig dygtig til det, som siger, okay, han lavede godt nok noget vildt, men hvordan man sådan får det bredt ud, jamen det har vi jo stadig lidt udfordringer med. Men det her, det var sådan set et forsøg på at illustrere, at vi alle sammen sådan hen over de næste 10 år, vi tror, det kommer til at gå rigtig, rigtig stærkt, det her. Og det vil sige, at vi skal alle sammen blive gode til at bruge AI. Vi skal alle sammen blive rigtig, rigtig gode til at prompte og til at bruge det her som en assistent i vores hverdag. Fordi det kommer altså til at give et kæmpe løft. Og det kommer også til at give et stort løft på de medarbejdere, nu er det et andet slide her, som ikke har så meget erfaring. Og det er... typisk, når I sidder i de her processer, mange af os, nu har også selv siddet i et stort konsulenthus, og der kom et udbud, så var det som regel yngste mand, der fik opgaven med at finde gamle referencecases, med at sidde og svare på RFI, og man spurgte sådan lidt, jamen, hvem lavede det her sidst? Og der var det som oftest nogen, der var rykket videre i deres karriere. Så det var ikke altid til at lige at finde de rigtige soldater igen, så man kunne bruge
erfaringen, om man kunne sådan starte med 50 km i timen i stedet for 0 km i timen. Så man kan i virkeligheden få løftet sit lidt yngre medarbejderstab ret meget. Og det er jo også klart, at hvis man har 20 års erfaring og bliver rigtig, rigtig god til at bruge AI, jamen så kan man så løfte endnu højere. Så der er ingen tvivl om, at os, der har været i gang i det her game længe og ser de unge komme farne, jamen det er altså, der skal ikke så meget til, og hvis der sidder en af de der 20% personer, som er rigtig god til at prompte, jamen så har man sådan set en fuldmægtig eller en juniorkonsulent, som bare performer helt vildt godt i forhold til, hvad man kunne forvente. Så jeg håber, den illustrerer det nogenlunde. Man kan sige, at generelt så handler det meget om, og det er jo ikke kun for Pentimenti, men generelt med AI, det løfter bundniveauet, ikke? På tværs af de ansatte og virksomheder. Så uanset hvad, så skal man jo finde en eller anden måde at komme i gang med det på, fordi alles bundniveau bliver løftet. Og så er det jo klart, at der vil være noget speciale og noget menneskelig indsigt i, kan man sige, de sidste 15-20%, jo, som er, kan man sige, det man som, og som person synes er langt sjovere at arbejde med. Men man skal bare, man skal bare kunne se, at det er sådan noget, der kommer. Ja. Ja. Og der er selvfølgelig ingen tvivl om, at der kommer til at gå noget tid, inden at man når det her performance-niveau. Det er klart, alle skal lande i det her. Men det er også dem, der er hurtigst til at tage det til sig, som kommer til at, altså det er ikke en lille investering, man laver her. Det tager nogle år, inden at man kommer op i et godt performance-modus. Det er der ingen tvivl om. Men det er med at starte nu, sådan som man løfter det. Super. Jeg tror ikke, det er et spørgsmål, det der. Jeg tror, der er en, der har larmet af i chatten. Men det er også fint nok at begynde at teste sine kompetencer. Ja. Skal jeg lige køre den videre på slicene der? Der er dog et spørgsmål, som går på, om I har noget statistik på kvalitetsevalueringer af nogle af de AI-genererede udbudsbesvarelser i jeres løsning eller i andres måske? Ja, altså man kan sige, lige nu, vi har været i gang et år, så vi har, kan man sige, datamængden er stadig begrænset i forhold til de antal kunder, vi har. Den anden ting er, det kan kun være inden for de enkelte kunder, kan man sige, område, vi ligesom kan se, hvad er forskellen på det. Men når vi implementerer løsningen, så er det faktisk en af de ting, vi tester. Så når man har lavet, har fået sit miljø, man har lagt alle sine data op, og man har lavet sin forskellige prompts, så er det første, vi gør, det er faktisk at teste på et tidligere skrevet udbud, så man ligesom kan se forskellen. Og der, hvor vi har testet det, der har feedbacket været, at det er bedre. Og det har været lidt overraskende for os. Vi havde egentlig sådan, vi stillede det sådan lidt til, altså sige, at vi vil levere op til 85% af det skrevne materiale, men så forventer vi ligesom, at resten det kommer fra human interaction. Men det, der sker, det er, at fordi at den ikke er doven, modellen, så springer den ikke over, hvor gæret er gravet ned, så at sige. Og det betyder, at den er meget mere grundig, når den gennemgår de forskellige krav. Plus, at det er den samme skrivestil, og nogle gange så vil nogle af ordene også være bedre. Så du får faktisk et mere gennemarbejdet og dybere output af løsningen. Men hvor du stadig kan genkende dine egne, kan man sige, formuleringer fra tidligere udbud. Hvis jeg lige må supplere. Ja. Nu siger du det her, Niklas, med skrivestil, og det er også det, jeg kan se, der ligger jo også meget kvalitet i det her, at det er ensartet skrevet. Vi har noget, altså der er et element af det at bruge de her, det er sådan det, man kalder copywriting, og det kommer jo lidt fra reklamebranchen, at der sidder nogle mennesker, som er rigtig, rigtig gode til at skrive, og de mennesker får oftest et brief, altså det vil sige, at der er nogen, der siger, vi skal sælge nogle flere karameller, og jeg har lige tænkt de her tanker, at du sidder og skriver noget god tekst. Den samme måde kan man træne sine sprogmodeller. Man kan simpelthen fortælle dem, hvilken stil de skal skrive i, om det skal være professionelt. Man kan træne dem på nogle af de udbud, man har vundet, som siger, okay, her er der en skrivestil. Det er også noget feedback, vi har hørt fra nogle af jer. Her er en skrivestil, som passer rigtig, rigtig godt til UFST. Eller her er en skrivestil, som passer godt over i Skattestyrelsen. Vi ved, det er den måde, de godt kan lide det på. Så man kan simpelthen lave forskellige skrivestil afhængig af, hvilket publikum man har.
Og man kan få skrevet alle sine, altså det er jo formentlig flere forskellige mennesker, der sidder og skriver på det, men så kan man få skrevet det igennem, sådan så det bliver ensartet. Og det kan vi se løfter kvaliteten rigtig meget. Yes. Skal vi tage den næste? Jeg tror, jeg lige kommer til at køre det, fordi der er noget forsinkelse, når du trykker. Så okay. Jeg trykker. Ja. Så den første use case, det er kondensering af store tekstmængder. Det kan du starte med at snakke om, Christian. Og vi skal lige ind på slidet her. Yes. Jamen, vi har haft en del dialog med mange af jer. Vi har også jo selv været i gang med at tænke kreative tanker og sige sådan, hvor er det? Hvilke use cases er oplagt at gå i gang med? Det her med at kondensere store mængder tekst, det kan vi se, det er noget, som er efterspurgt. Nogle gange så får man jo nogle krav i udbuddene, der siger, jamen, du må maks levere 2.000 ord om det her. Og nogle gange så har man jo så skrevet det tredobbelte. Og hvordan tager man så lige selv kniven på sin tekst og får det væsentligste frem? Og det kan vi se er enormt stærkt at bruge sprogmodellerne her. Og vi har også bygget vores platform, så den kan håndtere de her ting og sige sådan, jamen du skal simpelthen lave et summary af det her, hvor det er det væsentlige, der kommer med i den kvalitet og med fokus på lige præcis at fremhæve det her. Så sådan den her markedterning, det er sprogmodellerne rigtig, rigtig gode til at lave. Man kan selvfølgelig også bruge det til at kondensere selve udbudsmaterialet, så det vil sige at lave fodre modellen her med alle de dokumenter, der kommer med, og bilagene, der kommer med, og få lavet et summary af, jamen, hvad er egentlig kravene, og hvad er det, vi skal være fokuseret på, og ret hurtigt komme til en bit-no-bit beslutning, eller i hvert fald få indikationen af, om det skal være bit-no-bit, eller om man skal grave dybere i det. Og man kan så selv vælge, hvor meget det skal kondenseres i omfang. Så man kan sådan ligesom måske lave tre forskellige udgaver. Man kan sige, at jeg vil have den ultrakorte, og så vil jeg have den lidt mere uddybet, og så kunne jeg godt tænke mig at få de væsentligste detaljer med fra bilagene, for eksempel. Så det er sprogmodellerne rigtig, rigtig gode til. Og det ligger også lidt i toeren her, så gennemlæsning og kort referat af, hvad der er det væsentligste, sådan så man får mulighed for at tage en beslutning uden, og man siger, at man sætter fem mand i gang med at læse de her kæmpe udbud igennem, som noget af det, vi hører fra, det er jo også, at nogle gange kan det være svært lige at finde strukturen i det, og nogle gange så skal man virkelig holde tungen lige i munden for at finde detaljerne. Men det kan man altså komme ret hurtigt omkring det her. Case-referencer. Det er både noget, som er rigtig, rigtig bøvlet at sidde og lave. For hvem er det lige, der sidder og skriver casen, når man har leveret et stort projekt? Det er, der alle plejer at dukke sig. Og så sidder man og graver, og hvis man sidder i en stor konsulentvirksomhed, så sidder man ofte og kigger internationalt i de her knowledge baser og rækker ud i sit netværk. Og det er en ret tidskrævende proces, og det er ikke altid, det er lige spot on. Så skal man måske skrive tingene lidt om, sådan, så de passer ind i konteksten. Man skal bruge de rigtige ord og vendinger, og man skal fokusere på, at man også har anvendt de rigtige metoder, som nu ser jeg Prince 2, eller MSP, eller SAFE-rammeværket for eksempel. Der ser vi en ret god anvendelse for sprogmodellerne, fordi hvis man har en leverance, som kører over nogle år, så har man som oftest også nogle styregruppemøder undervejs. Og de styregruppemøder, de repræsenterer som oftest en rød tråd i leverancen, så det vil sige, at man starter med, hvad er det, man egentlig har tænkt sig at levere, og hvilke metoder er det, man har tænkt sig at bruge, og hvordan ser tidsplanen ud. Og så er der formentlig en livscyklus, hvor at tingene går op og ned i showbiz, som man siger, og der har både røde flag og grønne flag. Men at man oftest når hen til det afsluttende styregruppemøde, hvor man jo fortæller om gevinstrealisering og hvor godt man har gjort det, og at man er i mål med alle leverancer. Hvis man tager alle de her præsentationer, så kan man sådan set bruge dem til at få skrevet en case-reference. Så det vil sige, at man springer jo arbejdet over i forhold til, at der er nogen, der skal sidde, som har lavet projektet og har været med det hele, og skal sidde og læse
lad os sige 50 styregruppepræsentationer, og så ser det ned i en case. Det her arbejde det kan laves udelukkende baseret på de leverancer, man allerede har lavet. Så det ser vi som et rigtig, rigtig stærkt instrument i noget arbejde, som oftest bliver negligeret. Ikke altid, men der ligger rigtig meget guld derude i styrkepræsentationerne, som kan bruges til at lave de her referencer med. Og det, vi ved, at der er en stor efterspørgsel på det her, og vi ved, hvor meget guld der er, så det er i hvert fald en meget oplagt use case. Noget andet, vi også er meget ops på, det er, hvor lang tid det egentlig tager for at finde de rigtige CV'er til at løse en opgave. Det er jo ikke alle udbud, der sådan er kæmpestore, men der kan også være de her mini-udbud. Og noget af det feedback, vi får, det er jo, at man bruger måske 3-5 dage på at finde det rigtige CV. Der er mange af jer, der har nogle rigtig, rigtig gode CV-databaser, hvor I har tagget folks kompetencer. Men det, vi kan gøre i vores løsning, det er, at vi rent faktisk kan spørge, hvem mere sådan i prosa, hvem der har mest erfaring med den her type projektledelse i den her sektor, og hvem der har lavet mest inden for SAP, HANA i energisektoren. Og så får man som en lille assistent, der så er med til at sige sådan, jamen det kunne både være ham her, eller det kunne være hende her. Som ofte så er der også behov for, at man tilpasser CV'erne til den enkelte opgave. Det har jeg i hvert fald selv en 7-8 udgave af mit eget CV, afhængig af, hvad man skulle fokusere på, hvilke projekter, der skulle være repræsenteret. Den løsning har vi også lavet, sådan så man kan tilpasse CV'erne. Der skal selvfølgelig være fokus på de metoder, der skal bruges, og på de certificeringer, der skal bruges, og så skal der jo ikke være fokus på alt det, som ikke er relevant. Der tror vi, der er et ret stort potentiale for alle jer, der sidder med det her, i at spare noget tid. Og så har man ofte sådan noget pingpong med de konsulenter, man gerne vil bruge. Måske har de skrevet deres CV i et helt andet format, og man skal sidde selv og copy-paste for at få det ind i sit eget output-format. Og der har vi rigtig gode muligheder også for at bruge sprogmodellerne til at udfylde nogle prædefinerede sektioner. Det der jo i gamle dage hed brevflet, men det er rigtig smart. Ja, man kan sige, den anden ting også, det er det her med vinkling af CV'et, ikke? I forhold til kundens requirements. At man, det er i hvert fald en overraskelse for mig, jeg har ikke brugt så meget tid på CV'er, det ved jeg, du har, men at man som konsulent åbenbart har en 7-8 forskellige CV'er, som passer til de forskellige emner, som bliver spurgt på. Og det er jo ligesom det, der handler om at tilpasse CV'et, både i den måde, den introducerer konsulenten, men også hvad for nogle projektreferencer, den refererer til, som er relevante for den enkelte kunde. Så der er jo, kan man sige, en del fordel i det. Så er der jo det her, sådan, der i gamle, eller ikke i gamle dage, men for ganske kort tid siden, hed jo sådan lidt data analytics. Så hvorfor var det, vi vandt det der udbud? Og hvorfor var det lige os? Og vi hører også derude, at jamen, vi ved, at den her måde at skrive på, den er god over til den her styrelse, og den her styrelse skal have det på en anden måde, og hvem kan lide hvad. Så der ligger sådan noget af det her sådan fingerspidsgefyl i det. Men der kan man jo altså sige, prøv at kigge ned på de sidste 5 vundne udbudsbesvarelser, og evaluere, hvad der var godt. Hvordan var det skrevet? Hvilke leakstal brugte vi? Hvilken skrivestil var dominerende? Hvor lange var afsnittene? Hvor meget fokus var der på de enkelte metoder? Så man får sådan muligheden for i virkeligheden at lære lidt af den måde, man gør tingene på, uden at sidde og bruge nogle forskellige personer til at så skulle sidde og kigge det igennem og komme med deres analyse på det. Så det tror vi også sådan kan være med til at træne den måde, man copywriter på. Så man siger, hvis vi nu tager de udbudsbesvarelser, vi har vundet, og så siger, at den her skrivestil skal være en udgave af vores copywriting, så får man pludselig trænet modellen i at sige sådan, okay, nu ved jeg, at jeg skal skrive på den her måde. Jeg ved, at jeg skal bruge de her vendinger, når jeg skriver til den her styrelse. Og det er jo, nu har jeg jo snuset lidt til offentlige besvar eller udbudsbesvarelser, og det er jo lidt særligt sprogbrug og nogle særlige vendinger, der bliver brugt. Så det er i hvert fald et sted, hvor man kan blive rigtig god.
Yes. Det her er en stor, det er en stor byrde for mange af jer, når der kommer et RFI. Nogle af jer sidder faktisk og laver udbudsbesvarelser i udlandet, eller til udlandet. Og der kan vi se, de RFI-dokumenter, der kommer, de indeholder så, ja, altså, så står der 8 bullet points om redegør for jeres måde at håndtere data på, jeres datasikkerhed, etc. Og de der 8 bullet points, jamen, de har sådan cirka taget 5 minutter for udbudskonsulenten at skrive. Og så er der bare nogen, der skal sidde og trolle dokumenter igennem. Og hvordan er det nu lige, at vores Microsoft Asia lever op til de her standarder? Der har vi gjort det, at vi har lavet de her knowledge agenter. Også Niklas kan komme lidt tilbage til det. Men hvor vi træner modellen på de beskrivelser, der rent faktisk ligger ude på leverandørernes hjemmesider. Så der kan vi jo spørge ned i Microsofts Asia-dokumentation, hvordan håndterer du det her? Så på den måde kan vi generere svarene ganske hurtigt, og uden den helt store indblanding af mennesker, der skal sidde her og svare på bullet points. Fordi det ved vi, det kan være ret omfangsrigt. Vi havde et eksempel på et RFI med over 1000 spørgsmål. Og så sidder der sådan et team på 5 mand rundt omkring på forskellige lokationer og skal udfylde de her RFI'er. Så den motor, den ved vi bare, at der er et kæmpe, kæmpe potentiale i at anvende. Christian, må jeg lige bryde ind med et par spørgsmål, der er fra chatten. Altså, ja. LLM'er er jo kreative, hvad hedder det, og kan godt finde på at opfinde ting. Så hvordan sikrer I, at det, den svarer faktisk, er korrekt? Ja. Og som du også blev spurgt om, det her med, at den ikke glemmer et mandatory spørgsmål i noget udbudsmateriale eksempelvis. Jamen, det er et fantastisk spørgsmål. Niklas, vil du ikke lige... Det er jo i virkeligheden det, der har givet dig idéen til at starte din virksomhed, kan man sige. Jo. Ja. Altså, det er den måde, vores løsning er sat op, og det er jo det, man skal kigge efter, når man vælger de forskellige løsninger. Det er jo, hvordan de arbejder med det data, inden man bruger sprogmodellen. Så fordi vi bruger den her RAG-tilgang til fra jeres data, så handler det rigtig meget om, hvordan vi håndterer jeres data, hvordan vi finder det mest relevante data, og hvordan vi serverer det rigtige data for sprogmodellen, når den så skal udforme det. Så der er to elementer i det. Det ene er, hvis ikke der er noget data i jeres database, jamen, så vil den vende tilbage med et svar, om siger, vi har ikke noget data. Og det er ligesom det, jeg vil hellere have et blank svar, hvor jeg siger, jamen, okay, jeg ved, jeg skal ud og producere noget data. Så tilbage til Christians eksempel med de her RFI-svarmotorer, altså knowledge agenter, der kan man faktisk få dem til at generere data til jeres egen database, for så at I pludselig har noget mere content. Så det er den ene måde, vi sikrer det på. Den anden måde er, at man kan skrue ned for temperaturen på den måde, man anvender sprogmodellen på. Det vil sige, at man fjerner så meget kreativitet som overhovedet muligt. Og det er jo ligesom det, vi gør for, at den rammer rent. Så det vil ikke være 80% af tiden, men den vil faktisk være næsten 95% af tiden, vil den ramme rigtigt. De sidste 5% vil være, kan man sige, den her sprogmodels kvalitet i forhold til, hvor langt du kan skrue ned for temperaturen. Og det er også derfor, vi ligger og kan skifte mellem de forskellige sprogmodeller. Jeg tror faktisk egentlig, at det linker lidt ind til den næste, som jeg husker det med copywriter, der har vi talt om. Men copywriter er jo også interessant, fordi der er der jo nogle sprogmodeller, der er dygtigere, som for eksempel Claude, til at skrive tekst, end for eksempel ChatGPT, fordi rigtig mange af os kan jo godt, når vi går på LinkedIn, så kan vi jo godt se, når folk har skrevet det med ChatGPT, og når folk ikke har skrevet det med ChatGPT. Så det er en del af hele, kan man sige, setup'et, vi har bygget. Men det er jo, kan man sige, hvis man kun sidder med ChatGPT, jamen så har man jo den udfordring. Jeg håber, det var svar. Jeg havde godt set det, Bjørn, vi mangler bare lige to slides, eller to klik, ja. Og så er vi faktisk, så kan vi tage de sidste spørgsmål efterfølgende, hvis det er ok. Det er så fint. Den sidste, Odan her, det handler egentlig om, det er måske ikke sådan helt vildt relevant for jer, der sidder med udbudsbesvarelser, men det at lave problemformuleringer, der har vi egentlig haft det der spørgsmål, der hedder, hvordan får jeg lavet min problemformulering til kundens udfordring? Og det der har vi sådan været lidt omkring, og noget af det, vi kan se, som det er lidt på roadmappet, og det er ikke så tekstbaseret, men det at kunne
lad os bare sige, hvis vi nu optager vi for eksempel det her webinar, og der er rigtig mange af jer, der holder Teams-møder, og nogle gange så har I en dialog med en eller anden direktør eller et eller andet, og hvis man spørger sådan, må jeg ikke have lov at optage vores møde, fordi så kan jeg for eksempel transkribere det bagefter, jeg vil gerne dele det med dig, men det gør, at man kan jo få noget tekst ud af en samtale, og på baggrund af den tekst, så kan man sådan set få lavet en problemformulering, og den problemformulering, den kan man bruge sine eksisterende metoder, sin gamle tilbud, til at sige, jamen, nu har jeg sådan set den her problemformulering på tekst. Kunne du ikke lige kigge ned i min knowledge base og se, om der var nogle af mine gamle tilbud eller mine gamle metoder, der ramte den her problemstilling, sådan 85%, og så genererer mig bare en tilgang, en metode og en forventet tidsplan, baseret på noget af det gamle materiale, som jeg kunne dele med kunden. Det vil sige, nu har man sprunget rigtig, rigtig mange mellemregninger over for sig selv, og man står egentlig med et ret fælles fodslag i, hvor man skal bevæge sig hen. Så det tror vi, der er noget potentiale i. Der er selvfølgelig altid det der med, at man optager, hvad hinanden siger og transkriberer det, men hvis man kan lave en aftale om det for at sammen og komme hurtigere frem til en problemformulering, som alle kan leve med og en tilgang til at løse det, så tror vi på, at man kan være rigtig effektiv. Det var det, jeg havde omkring use cases. Ja, tak Christian. Man kan jo sige, at hvis du har det på tekst, så kan vi bruge det. Ikke? Jo. Det er så fint. Jamen, så kommer Sysfors der lige igen, og så tænker jeg, at vi hopper ind i key takeaways. Udbud kan understøttes. Praktisk AI. Vi tror dog ikke, at ChatGPT kan stå alene. Datasikkerhed. Kæmpestore ting. Det er ret, ret vigtigt, at man forstår det. Hvad for nogle løsninger er sikre, og hvordan er de sikret, og hvordan håndterer de ens data? Skifter slide. Ja, men jeg tror, det er fordi, du sidder måske i Sydtyskland et sted, så du er lidt forsinket. Okay. Og så din virksomheds kompetencer inden for AI, det er altså også noget, der skal kigges på. Og der er forskellige løsninger også i forhold til det. Jeg ved ikke om, på LinkedIn er der rigtig mange, der har kurser i prompting. Der er mange konsulenthus, der også udbyder det. Og det kan altså godt svare sig at kigge lidt ind i det. Og kigge på, hvordan man måske giver sin ansatte noget mere hjælp til at løfte det område. Og så, vi kan i hvert fald se, at der er et behov. Vi kan også se, at der er use cases. Så for os handler det mere om bare at anbefale, at I kommer i gang. Om det så er med os, eller uden os, det er jo, kan vi sige op til jer. Men vi kan se, at som vi snakker om generelt, at bundniveauet det bliver løftet. Og derfor skal man også som virksomhed i hvert fald sikre, at man kommer med på den bølge, men på en sikker og en ordentlig måde. Og det er jo i virkeligheden det sidste, der er for slides. Og så har vi tid til nogle spørgsmål.